Hvordan er det at være tilbage i Dansk Melodi Grand Prix? Det er rigtig, rigtig dejligt. Jeg tror, det er en lidt mere rolig Emily. Nu er der ikke det der konkurrencedel i det på samme måde. Selvfølgelig er det altid spændt, når det er tv-show, så det er live, og der er mange mennesker, der ser det. Men for et år siden, på det tidspunkt, var jeg helt rystende nervøs. Jeg havde aldrig sunget på tv før, og alle de der kameraer, sådan, det var meget, meget forvirrende. Uden at afsløre for meget for tv-seerne, der skal glæde sig til lørdag aften, hvad kan du så sige om dine to optrædener? Jamen, ja, Teardrops, det bliver i en lidt anden version. Altså, det bliver stort, der bliver knald på, og Grand Prix. Mere kan jeg nok ikke sige om det. Når du sådan går rundt i det her Grand Prix-miljø og backstage, så ser de andre deltagere, hvor de yder deres bedste og sådan nogle ting. Kunne du så selv få lov til, eller kunne du selv tænke dig at stille op igen? Nej, altså jeg tror det ikke. Altså jeg føler virkelig med dem, fordi jeg tror, der er mange, der bliver nervøse også i morgen aften og helt svedige håndflader. Det fik jeg i hvert fald selv. Altså jeg er jo normalt ikke sådan det store konkurrencemenneske. Jeg synes, det var helt fantastisk at være med og vinde Eurovision og se det som det, der har åbnet så meget op for min karriere og fået mig ud til et kæmpe publikum. Men jeg tror alligevel, jeg vil prøve at søge nye udfordringer. Så for mig tror jeg, det var sådan en once in a lifetime experience at være med i Grand Prix. Så ingen Emily de Forest i Melodi Grand Prix? Man skal aldrig sige aldrig. Altså jeg sagde for nylig, hvis en rette duet dukkede op, altså, så vil jeg da ikke sige nej. Altså. Men hvad synes du om årets felt? Jeg synes, det er rigtig stærkt. Altså, det er nogle rigtig gode popnummer, optempo og omkvæd, man husker, som man synger med på. Har du selv en favorit blandt de 10 sange i år? Ja, en lille smule, men jeg vil ikke sige hvem. Det er hemmeligt.